Vi skrev musikvideo til Ejer det i går, så vi ringede rundt til fire klubber i København. Så spurgte vi, om vi må komme og spille. Til Narnia, ved jeg forventede, du var der både isheksen og løven Aslan og alle deres børn på en gang, og alle havde det for vildt, altså.